Halløj, og velkommen til den her video. Første video på CBX. Og det der, jeg ved ikke om I kan se hvad det er. Det er et hul i et væg. Ja, og det er det gamle. Og det er det gamle akvarie. Det er sådan den gamle blå. Hvor fuck er din mikrofon? I min hånd. Du skal jo tage den op til din fucking mund. Nå ja. Nå, pointen er, at vi skal derind, og vi skal lave Urban Explorer. Hold kæft. Som vi også har lavet før. Videoen kom aldrig ud, fordi jeg tabte den. Nej, vi har den faktisk stadig. Vi har bare ikke rigtig overgået at lægge. Nej, jeg har mistet min MacBook, så jeg er sådan lidt... Ej, lidt hvor er forsvundet. du bøs. Så vi har vi den har ikke. været her før, men det er sygt fedt derinde. Kælderen er fucking ulækker, så vi gemmer den til sidst, tror jeg. Der er et lille... Hold nu kæft, altså. Så der er et lille sted, sådan cirka lige der, som er rimelig fedt. Ja. Og så skal vi bare undgå at blive set, fordi at man kan blive meldt til politiet. Ikke gør det her derhjemme. Det er done by professional idiots. Nå, vi ses sådan. Så vi er kommet herhen, ikke? Der plejer at være et hul i hegnet. Skal vi kravle over? Hegnet, det er helt lukket af. Ja, det er nyt, det her. Det der, det er også nyt. Ja, det er der også abandoned. What? Jeg troede det var sådan et hus. Det var det. Jeg ved ikke, om det er det mere. Det tror jeg faktisk aldrig, det var. Jeg tror, det er sådan et sted til akvariet, bare sådan for arbejder. Nå, lad os finde et hul. Der Ja, må vi være finder et hul, og vi kommer tilbage, når vi har fundet et. Og jeg tror, det er blevet mere ulovligt siden sidst, men vi har endelig fundet et hul. Så nu går Nogen har så skåret det op. Så jeg tror, at politiet selv har lagt mærke til, at der har været nogen her. Kom, sikkert. jeg gider ikke rigtig lige at gå her så meget. Det gider jeg sgu da heller ikke. I nøjeren. Fuck, det er faktisk ulækkert bare at gå her. Ja, siden sidste gang, ja. Det der minder mig om sidste gang. Ja. Der hvor vi kom ind, det var der. Så der går vi ind igen, og så skal vi bare lige... Er der nogen? Oh shit. Jeg føler, det Let's trænger. go. Jeg føler... Wow. Vi skulle ind. Jeg føler, det er 3 gange mere nøje, end det plejede. Shit. Jeg tænder min lygte. Det har du nok gøre. Ej, den blinker. Det er ulækkert. Jeg har en i min lomme. Okay. Så vi går den her vej. Kan den lade være? Den blinker. Jeg føler Nej, det er klamt. lidt, at der er blevet gjort noget ved det her. Vi tjekker lidt det der. Der ligger noget i den her. Der ligger noget her. Er det en motor? Nej, det er et el-ting. Det der, det er nyt. Det er helt sikkert nyt. Et sted, hvor vi ikke aldrig gik. Oh shit. Ej, det Hvad er der en dør, der bare ligger midt i det hele? Vent lige hurtigt. Kan du se noget? Altså, Hvad er det? der er en kælder og et sted, hvor man går ovenpå. Det er fucking ulækkert. Vi kan bare gå lidt op. Kom. Han skød lige. Ej, hvad det der det. Ej. Må jeg pay? Klar. Fuck, det er ulækkert. Fuck er det der? Nej. Fuck, det er klamt. Ad. Vis i kamera. Fuck, ad. Ej, Jo. lad os gå ned. Vi skal derop på et tidspunkt. Vi kan starter ikke med det her. Så vi var lige deroppe, hvis I ikke så det. Legs stop, remember to smile. Bro, der er en eller anden Amy. The way hurt. Det er bare folk, der prøver at være nøjere. Hungry nose. Hungry no smile. Hungry no smile. No. No smoking! Wow. Ja. Hvad? Et chupo. Ja, bro, hvad er det der? Det er nok godt det der Ledninger. køleskabet sådan tændt.
Tror jeg også. Okay, damerne først, simpelthen. Jeg føler mig ikke. Jeg føler mig så ikke tryg, jeg svæver. Jeg gider ikke gå oven på dem her. Okay. Vi skal bare lige være stille her. Så jeg har brug for lys. Kan vi få lyset først? Nej. Ej, hvad er det nøjeren? Der ligger noget på. Kom. Fuck, det er ulækkert. Fuck. Der er et fucking telt, der er et fucking telt. Der er et fucking telt. Der er et telt, der er et telt. Holy shit. Vi skal væk her. Kan du huske banke, banke på, Victor? Banke, banke på. Du gør det. Er der nogen hjemme? Hvad gør det var? Vi kan også prøve at gå ned i kælderen. Det her, der er en stige. Der er en fucking stige. Der har tydeligvis været nogen. Jeg føler, at det her det er sådan det main. Der var kortene, vi også... Ja, what sygt, de er stadig. De brændte kort. Ad. Ja, der har helt sikkert været nogen der. Det kan jeg sgu ikke huske. Eller her. Vær lige stille. Hvad er der? Det var dig. Hvad fanden laver den der soler? Hvorfor fuck er der en stol? Okay, jeg føler lidt, at vi er på vej ind et eller andet sted, hvor folk er. Altså, hvis jeg skulle vælge mellem boen på det gamle akvarie og derinde, så er jeg helt klart valgt derinde. Der er jo nogen, der bor inde på det gamle akvarie. Lige nu er vi jo ikke ulovligt. Nej. Eller imens filme. Jeg kan prøve. Nej, jeg gider ikke. Tryk på den røde. Det er en stopknap. Hvorfor er lyset tændt? Det er Det rimelig. er derfor, jeg tror, det ikke er abandoned. Jeg tror, der er nogen, der er der. Det tror jeg også, men alligevel ikke. Jeg tror bare, det er nogle hjemløse. Altså, det er jo abandoned, det her lort. Men jeg tror bare, der er nogen, som har fået lyset på. Ja. Ad, myg. Ad. Jo, jeg flyver væk. Hvor er der mange? Skal vi prøve? ringe på? Nej, fordi... Men bro, alligevel... Skal vi det for? Nej. Så prøver. Ja, vi ses. Skal Der det er chance for, at den virker. Der sker. Man kunne godt høre, hvis den virker. Mand. Jeg skulle søge at spise noget, inden jeg så her. Ja, bro, jeg er også ret sulten. Abandoned, som du siger. Hvis der er nogen, der kigger ud, ikke? Fucking langt. Holy mo. Det nøjeren er, hvis der kommer nogen der, ikke? Ser os. Let's go. Jeg kan ikke lide den der trappe. Ja, skal vi bare gå op igen? Ja, det synes jeg. Hvad er det? Det er en bombe. Det synes jeg faktisk også. Det er sådan en landmine. Hvorfor er den tabet? Hvad fuck er det der? Skal vi prøve at smøre den? Jeg tror, den sidder fast. Ja, det gør det ikke. Ja, Karl. Der er et hul derovre. Det har jeg ikke set. For mig. Det er så dårligt. Er det her, hvor vi hørte det legit footsteps? Det var mig. Okay. Ej, det var taget. Chiller. Jeg kan høre det op fra taget og ikke der. Det tror jeg. Kom, bare gå. Ja. Så vi var faktisk lige ved at afrunde, men så tænkte vi... Vi var lige ved at aflyse, men... Og så gik vi ind igen. Ja, vi tænkte, vi ville gå ind igen. Og nu har vi lige set nogle andre, som faktisk også... Ja, der er nogle andre, der synes lige at gå derind. Så vi tager ind til dem nu.
Og det kan være lige nu. Derne. Hallo. Skal vi ikke? Ja. Og jeg er der. Jeg kravler først. Hold. De har dåser med. Ellers har de fundet. Det er det. Ja. Hvad siger I? What the fuck? Ej, bro, vi skulle have taget handsker med. Hvad? Vi skulle have taget handsker med. Jeg har handsker med. Jeg ved ikke, om de passer dig. Og jeg prøver lige at holde op her. Der er sgu stærkt den der tæppe. Svæver det der. Det ligner en freaking gigantisk tube. En gigantisk tube charge. Ad. Den er også stadig. Ja. Prøv lige at se, hvor ødelagt gulvet er her. Det var mig. Det var mig. Ej, skal vi smutte ned igen? Jeg skal gå derind, hvor vi så motoren sidst. Ja. Der er en trappe. Kan du lys? Ja. Hvad er det der for en motor? Jeg ved det ikke. Pikken er der stadig. Prøv lys. Altså, er der nogen, der ved, hvad det er for en motor? Hvis I ved det, så kom med det. Der er meget støv i luften. Jeg skal ikke der. Det skal jeg selvfølgelig. Prøv lige at se, hvor mørkt det er derhenne. Jeg tænder lyset igen, tak. Det er kun vores telefonlygte. Skulle der et hul i den? Det er et godt sted til en hjemløs. En ny indgang. Skal vi Stadig bare dem. Skal vi prøve det på her? Der er en maze. Det er bare dør. Nej, det er kælderen. Nej, helst ikke. De er gode til. Ja, nok. Jeg vil gætte på det her. Det der, det er nok nyt. Ja, det er det. Jeg kan dufte. De er nok ret gode. Nå, okay, lad os bare. Den var Hvad er det der? Vi skal ud herfra. Det svæver, jeg stod den der på Nej, jeg så en hund. Mors liv, der så en hund. Det var, ja. Der var en eller anden, der gik tur. Det er der, hvor de råber. Det er der, hvor barnet er. Vi laver sgu en TikTok. TikTok-fan. Skulle venner med os. Hvad? Skal vi nu prøve at gå op? Der er stadig et telt. Ja, men Skal vi spørge, om de er med? det her er det stadig ikke sygt. Nogen har tegnet på den her bog. Er det en Simpson? Hvad er det? Sådan, dem elledninger. Prøv at kigge. Der var et billede af en elledning. Ja. Eller ikke, det er ikke der. Kom. Ja, der er det. Det er now of nothing. Okay, så vi skal bare være... Let's go. Altså, den her, den er så irriterende. Oh my god. Fuck, jeg fik et chok. Jeg sværger, det ligner så rigtigt hænder. Fuck, jeg fik et chok. Holy shit. Så vi bliver joinet de her to. Nok de andre hus. Ja, skal vi... Nøjeren. Skal vi gå op? Ja. Det er mørkt. Vi går på. Altså, seriøst. Hvis der er nogen deroppe, så er det vågnet sgu da for længst. Der ligger også en madpose. Der ligger også en måtte.
Lige der er telt. Lige der er telt, så der er en madpose, og så er der en måtte. Kan I nå den? Skal vi gøre? Vi prøver at gå ind til op og se, hvad der er der. Udsigt. Det ved vi ikke. Jeg tror, det er her, hvor hvordan man kommer op på taget. Vi er på taget. Damn. Vi kigger måske bare lige. Shit. Oh my god. Vi skal nok holde os... Ja, vi holder os måske lige i skygge af det her oppe af. Wow. Nej, det virker så urimeligt. Det er sygt view. Hvad? Jeg prøver at gå herover. Nå, rest in peace. Jeg må godt få dine ting, ikke? Jo. Nice. Ej, jeg kan ikke... Der er bogstaveligt talt mennesker, der får det over. Der ligner en Karen. Hvad laver han? Lad os bare gå for it. John, eller? Oh my god. Oh my god, hvor? Holy shit. Der er noget glas. Prøv lige at se det her træ. Nej. Nej, overhovedet ikke. Jeg skal æde det der. Der er glas der. Jeg skal Skal vi prøve at gå herop? Så kan det godt roligt. Au. Holy fuck. Shit, det er jo. Skal vi gå her? Jamen, vi går lige ind til... Hvad hvis der er nogen inde i huset, der var ser os? Hallo? Der er nogen, der går. Oh shit, jeg tror ikke, jeg har set os. Kom, der stod. Hvilken del af det her? Er det det store? Jeg tror, det er det der lige under os. Det er det, jeg sagde. Man kan godt gå op på taget. Det er det der med der, hvor I startede. Nå ja, det skulle da rigtigt. Nej, jeg bor... Han bor sygt tæt. Jeg bor... Ja. Folk, de kommer op og spraypaint. Der kan vi jo... Prøv at kigge helt Der kan deroppe. vi, ja, så præcis. Der kan vi godt gå op. Let's go! Vi rykker. Vi rykker med det nye crew. Vi går helt op på loftet. Loftet. Taget. Det ved jeg sgu ikke, men fuck det. Man lever kun livet en gang. Okay. Ej. Har sikkert spraypan nu. Jeg vil gerne lige have lys på igen. Jeg skal også lige have lys på, tak. Okay, det er faktisk ret mørkt nu. Hvad fuck er det der? Er det sådan en maze? Det ligner det sgu da. Det ligner fucking meget sådan en Labyrint. labyrint. Der er den der dør, vi prøver at banke på. Åh ja. Prøv at åbne. Nej, er den ikke spædet af? Jeg tror ikke, du kan. Prøv at på ringen. Nå, kom, lad os gå op. Nej, vent. Virker den? Nej, den er spædet af. Ja, vi prøver at gå en længere op. Jeg skal lige have alt med, jo. Noget gult. Ja, tjek. Okay. Det er stilet. Jeg tror, det er dumt. Jeg tror, hvis du er god nok til at klatre, så ja. Har du tænkt dig at kaste? Ja. Han holder bare. Han er gået ind i et eller andet sted. Men det skulle skynde os op. Når han er inde i menu. Ja. Er det dem der nede, hvor nu? Nej, det er ikke der.
det er fucking pænt der jo. Fuck, mit kamera er lækker. Wow. Prøv at kigge. Mit kamera virker fandme ikke. Har du fået fat i de andre? God tur, gutter. Holy shit, jeg kan ikke se noget. Kan jeg sgu heller ikke. Wow. Okay. Så vi må nødt til at lige smutter nu. Vi kommer at, måske lige tilbage. ja, vi må nødt til at smutte. Så ja. Men ses, god tur. Vi ses. Jeg stinker. Ja? Det være muligt, hvis I kunne bløre ansigterne i videoen. Ja, det skal vi da. Selvfølgelig. Det kunne være meget fedt. Tusind tak. Ja. Den ene vil godt have sin. Nå, og det var så alt for den her video. Vi kommer nok tilbage til det gamle akvarium, men vi har desværre ikke mere tid i dag. Så ja, det er det. Vi kommer... Hold kæft. Vi kommer sådan basically 100% tilbage på et eller andet tidspunkt. Chance er med, at vi kommer med en af vores venner, Bendix. Han var nemlig, da vi gjorde det sidste gang, da vi ikke 95%. fik det lagt op. Men ja, det var fucking creepy. Der var en... Så like, subscribe og comment. Og så ja, please, hvis I gør det, Oh shit. hold styr på, ligesom, at I ikke, hvis der er nogen derinde, Der er en hund. at I ikke ligesom, hvis I finder det der telt, ikke? Lad være med at gøre noget ved det. Bare lad det være, og så kan I gøre, hvad I vil. Bare pas på jer selv derude. Kast sten på det. Så vi 3, 2, 1 peace, eller hvad gør vi? Nej. Vi ses! Hej igen. Nu vil vi ikke spille alt for meget tid, men vi vil bare sige tusind tak for, at I så med. Og ja, vi har nogle ting at sige i forhold til de mærkelige undertekster, der var. Ja, så altså, mange af underteksterne, de var ret sådan underlige, fordi vi brugte AI til det. Og ja. Ja, vi brugte sådan noget CapCut AI. Og så vil vi også bare sige tak for, at I så med. Og vi vil godt give et shout-out til Julian og hans crew. ja, Julian og hans venner. Det var dem, I så i videoen joine. De var mega søde, og ja, jeg håber, du ser det her, Julian. Ja, I er mega søde. Nå. Ja. Nå, men tusind tak for, at I så med. Vi ses forhåbentlig i næste video. Med en par to af det her. Ja, vi ses. Vi ses.